Mit navn er Yusuf Aswik. Jeg er regerende verdensmester i kickboxing. Jeg har faktisk en meget stor betydning. Det har blandt andet hjulpet mig i alle mine problemer. Jeg har slags givet mig mening med livet. For at afregere nogle frustrationer. Jeg har Kasper hjulpet mig. Jeg har altid haft et mål med det, jeg laver. Jeg var ikke i tvivl om, efter de første 5 kampe, at jeg tænkte, ved du hvad, jeg vil blive til noget i den her sport, og derfor gik jeg all in. Jeg skiller mig ud fra andre, fordi jeg har en enorm viljestyrke og tro på mig selv, som gør, at jeg er bedre end andre. Jeg er en lidt speciel kæmper. Jeg bliver ved med at skubbe grænsen, for jeg ser kun muligheder frem for begrænsninger. Det, der driver mig, det er, at jeg vil være den bedste. Med den her disciplin, jeg har, så fortsætter jeg. Og jeg fortsætter til min krop ikke kan mere.